lidt på ottendele og fjerdedelsnoder. Og det første, vi skal bruge, det er en fjerdedelsnode, som ser sådan ud. Og i en takt med 4 fjerdedele er der plads til lige nøjagtigt 4 fjerdedelsnoder. Man skriver dem op sådan her, efter hinanden. Det her er en taktstreg, og det her det er fjerdedelsnoderne, og det her det er en angivelse af taktart. For oven har vi en tæller, for neden har vi en nævner, og her er der altså plads til 4 fjerdedelsnoder. Man kunne også forestille sig, at man havde 3 fjerdedele, så ville der altså være plads til 3 fjerdedelsnoder i takten. Det vil sige, når man havde skrevet 3 fjerdedele, så må man sætte en taktstreg og sige, så er takten fuld. Men i det her tilfælde, der kigger vi altså på en 4 fjerdedels takt. Hvis jeg tæller til 4, så lyder den her rytme sådan her. 1, 2, 3, 4. Dak, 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 dak. Der er et slag på alle fjerdelene, og man tæller sådan her. 1, 2, 3, 4. Den pause, der modsvarer fjerdedelsnoden, ser sådan her ud. Og den giver os mulighed for at lave nogle lidt mere spændende rytmer, end bare den ene. Jeg kan prøve at skrive en rytme op her, hvor jeg bruger pausen. Vi kan sige, at vi har en fjerdedel på et slag. Så tager vi en fjerdedels pause på to slag. Og et slag her på 3 slag. Og en pause på 4 slag. Sådan. Det vil lyde sådan her. 1, 2, 3, 4. Dak, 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 dak. Så man springer simpelthen vandet over. Man vil også kunne lave en omvendt rytme, hvor man starter med fjerdelspausen på et slag, og så har man en node på 2 slag, pause på 3 slag, og en node på 4 slag. Den her rytme siger så 1, 2, 3, 4, dak, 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 dak. Den øverste rytme heroppe, hvor der er noder på alle slag, den kalder man for puls. Og pulsen, det vil sige, det er alle fjerdelene. Det er den, der tit er meget fremhævet i meget dansevenlig musik, som siger der er tit en meget tydelig puls. Den rytme hernede med et slag på 1 og 3, det er som regel en typisk stortrommefigur. Stortrommen spiller tit på 1 og 3. Og de slag, der ligger hernede på 2 og 4, dem hører man ofte i en lille tromme, hvis det altså er spillet på et trommesæt. Og det vil sige, at man har en rytme, der siger bum, tsk, bum, tsk, bum, tsk, bum, tsk. Men det er selvfølgelig lidt kedeligt, hvis man ikke også har ottendelsnoder. Ottendele skriver man sådan her. De har sådan en fane, når de står enkeltvis, og den tilsvarende pause ser sådan ud. Vi kan lave en lille faktaboks heroppe, der viser vores fjerdedel og ottendelsnoder. Det er jo straks lidt sjovere nu. Prøver jeg lige at slette det. Jeg lavede det til nu. Stortrum og lilletrumfiguren. Og så prøver jeg at lave en rytme, der indeholder ottendele. Jeg vælger igen en 4 fjerdedels rytme. På et slag vælger jeg en fjerdedel, og på 2 slag, der vil jeg så gerne bruge nogle ottendele. Relationen mellem fjerdedel og ottendel er den, at en fjerdedel fylder det samme som 2 ottendele. Det kan vi lige ramme ind også herovre, så vi husker det. Så en fjerdedel er altså lige med 2 ottendele. Og det vil sige, at i stedet for en fjerdedel her, så kan jeg skrive min 2 ottendele. Sådan her. Så kan jeg vælge en fjerdedel igen. Og så prøver jeg på 4 slaget igen at tage 2 ottendele. For at se, hvordan det virker. Sådan.
Her har vi 2 slag her. Den 8. der kommer imellem 2 og 3, den kalder man for og. 3-slaget er fyldt helt ud, og 4-slaget her, og så hedder den på samme måde og her. Så den rytme, der er her, den lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Dak, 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 dak. Vi kan også prøve at tage en anden variation. Vi kan prøve at starte med 2/8, og så en 1/4. Så kunne vi jo prøve at tage 8 for resten. Se hvordan det virker. 1-slaget, 2-slaget, 3-slaget, 4-slaget. Og indimellem her, der kommer der nogle overslag. Og den her rytme siger så 1, 2, 3, 4. Dak, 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 1 og 2, 3 og 4 og 1 og 2, 3 og 4 og. Og vi kan prøve at lave en rytme også, hvor vi bruger 8. pausen, for at se hvordan den fungerer. Vi kan prøve hernede at vælge en rytme, der siger 4/4 på 1, 8. pause på 2, 8 på 2 år. Vi kan tage en 4/4 på 3, og så prøve igen at lave en 8. pause på 4, og en 8. på 4 år. Hvordan lyder den rytme? Den lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Dak, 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 dak. 1, 2 på pausen, og her på slaget 3, og så kommer 4-slaget her. Og 4 og kommer her. Dak, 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 dak. Så det var lidt rytmer med 4/4 og med 8/4.